Hej og velkommen til den her video. Mit navn er Pau. Jeg er uddannet hundeinstruktør og adfærdskonsulent, og så ejer jeg PM Hundecenter Adfærd. I den her video, der skal vi snakke lidt omkring smerter ved hunde. Det skal lige siges, at smerter ved hunde faktisk er ret kompleks. Så hvis I sidder derude og tror, at jeres hund har smerter, så er det altså meget vigtigt at kontakte jeres dyrlæge, som så kan stille en diagnose, så hunden kan komme i behandling. Men der er selvfølgelig nogle adfærdsændringer, vi kan gå ind og kigge på, som kan skyldes smertepåvirkninger. Det er meget vigtigt at sige, at det kan variere meget fra race til race og fra individ til individ. Men en misforståelse, vi lige skal have fejret af banen, det er det her med, når en hund den lover, så har den ikke ondt. Den fejrer vi lige af banen. En hund kan sagtens love og have ondt. Så væk med den. En af de første ting, man kan kigge på, det er en adfærdsændring. Bliver hunden meget aktiv, eller bliver hunden meget passiv? Altså hvis man kan sige det sådan, aktiv, passiv. For eksempel en border collie, som er en meget aktiv race, er den lige pludselig mere aktiv, har svært ved at finde ro om aftenen, hvor den ellers har kunne gøre det før. Har den ligesom om, den bliver lidt mere upræcis i når man træner med den, eller bliver den faktisk simpelthen så passiv, den ikke vil ud at træne, den vil ikke ud at gå, den ligger bare lang tid i sin kurv og egentlig ikke gør noget væsen af sig. Det kan tyde på, at her er smerter, der er ligesom er påvirkning til adfærdsændringen, om det så er den ene eller den anden vej. Og det gælder faktisk også en labrador. Hvis vi for eksempel har en labrador, som måske ikke er så aktiv, lige pludselig bliver rigtig aktiv, eller også omvendt bliver mere passiv, det kan også skyldes smerter. Så det er en af de første ting, man kan gå ind og kigge på. Den anden ting, man kan gå ind og kigge på, det er, hvis man har en hund, der lige pludselig begynder at slikke på for eksempel fører, eller på sig selv. Det er for at stimulere sig selv med noget, som er svært, hvis man kan sige det sådan. Og det kan sagtens komme fra, smertepåvirkning. Jeg kan give jer et eksempel. Vi er ude og kigge på en hund, hvor en af problematikkerne var det her med, at den overdrev slikket på sig selv, især på håndroden, og også på arme og ben af ejeren. Hvor hun synes, det her simpelthen det var en mærkelig adfærd. Det var en adfærd, hun ikke har haft før. Og hun havde prøvet at bevæge benet, men den hverken pev eller noget, og der var fuld bevægelighed i ledet, så der kunne ikke være noget galt der. Hvor vi så efter undersøgelse finder ud af, at hunden faktisk har et hold i ryggen og et hold i lænden. Og da man så får det sat på plads ved kiropraktik, jamen så forsvinder den her adfærd med at slikke både på ejer og på sig selv. Men det er for at stimulere sig selv med noget, som gør ondt, når indfra kommende faktorer, der faktisk gør, at hunden er nødt til at stimulere sig selv, ligesom for at dæmpe sig selv. Det kan være en af tingene. En af tingene er også det her med, en hund for eksempel kan have ondt. Den kan være momentvis halt. Lige pludselig så kan den begynde at halte. Og så er den egentlig rent travlen igen. En hund har måske foretrækker enten trav og har svært ved at galopere, eller foretrækker galopere frem for at trave. Det kan også være tegn på, at her er noget, hvor det rent mekanisk ikke kan lade sig gøre, fordi det egentlig gør ondt på hunden. Det kan også være, at hunden for eksempel, når den lægger sig ned. Normalt hund lægger sig ned i sådan et tempo her, men en hund, som måske har ondt, lægger sig pause og bum, ned. Det kan også være et tegn på, at her sidder noget, der gør ondt, fordi man kan ikke lægge sig ned lige så stille og roligt, man ned, som gør det sådan i ryg ned, bum. Det kan også være et tegn på, at hunden simpelthen har ondt. Så en af tingene, man skal ind kort og godt at kigge på i forhold til, når man skal se, om ens hund er smertepåvirket. For først så skal man tænke, er der noget i den her adfærdsændring, som er sket lige pludselig? Er det sket inden for 14 dage, eller hvad er det sket med? Fordi hvis man kan sige, hvis en hund har for eksempel en skævhed i ryggen, eller i bækkenet, eller et eller andet fra valp af, så kan det være svært at undersøge. Men så hvis man sidder derude, man har en valp, hvor man tænker, den har da godt nok fart i den her, og det kan jeg simpelthen ikke forstå. Jeg kan ikke dæmpe den lige meget, hvor meget jeg træner den, lige hvor meget, hvad jeg gør. Så har den bare den her energiniveau. Og inden at tænke, den her hund, den for eksempel har damp, eller hvad det end måtte være, så kunne det godt være, at man skulle forbi en osteopat, eller en kiropraktor for at undersøge, eller en massør for at se, er der noget, der simpelthen sidder, som det ikke skal, og så får det rettet på plads. Så kan det godt være, at den her adfærd, den bliver normaliseret i stedet for. Og rigtig mange, selvom det er familiehunde, når vi er rundt i det, eller jeg er rundt i det danske land, også når Sabrina hun er med, så ser vi hunde, som har smerter i bevægeapparatet. Vi ser måske hunde, som har karperyg. Det ser vi rigtig meget. En normal hundes ryg ser for eksempel sådan her ud, når den har karperyg,
så krømmer den op sådan her, hvor det her det er ryglinjen, og så krømmer den simpelthen op sådan her, fordi den kompenserer. Og den skal gå sådan her normalt. Og karperyg, det kan være meget, meget generende, og det kan være meget, meget smertefuldt. Vi ser også hunde, som ikke træder ordentligt igennem, når de går. De bliver smalsporet, hvis man kan sige det sådan, i deres skridtlængde, den bliver smal. De træder ikke ind over, når de går. Det kan også være tegn på, at her er noget, der sidder, som det ikke skal. Og det er også derfor, når vi er ude og køre adfærdsbehandling på hunde, noget af det første, vi også kigger på, det er det her adfærd, som er påvirket af smerter. Fordi er det, så skal man simpelthen forbi en dyrlæge eller en kiropraktor eller andet, som kan hjælpe med at få sat det på plads. Så jeg håber, det her det var en lille bitte hjælp til at finde ud af, har min hund smerter, eller hvad jeg skal gøre, for eksempel, når min hund den får smerter. Så ja, der er ikke mere end at sige, end hej.